Og der er jo også noget med, hvad er det for nogle principper, man lægger vægt på som ja, træner. Ja, vi skal lige se Priovic, han smider bolden, og Oliver Tykosen, han smider så den chance væk, kan man sige. Så det er ikke, han har ikke ligget på den lade side, men han har trods alt lige haft ferie. Ja. Alman får muligheden, og der er Rufo, og vi har bare set den mand have en målnæse. Så selvom han løber rundt med en Hobro-trøje på dommerens Christoffer Østergaard, så relativt fornuftig og upartisk indsats indtil videre her. Det er Kirkevold, der får den lagt fint af til Jørnevold. Og anden gang mulighed ind til Oliver Tykosen. Ja, prøver at føle den over i den lange hjørne, men jeg har jo glædet mig over at se, hvor lidt det er blevet brugt til EM-slutrunden. Jeg skulle lige til at sige det. Kunne det bruges, som det er blevet brugt til EM, så tror jeg ikke, der mangler piv over det. Nej. Så får man det bedste og så kan ud af man, det. Og så kan man næsten bedre tage med. Uff, en stor mod, der rammer stolpen, og så er det Kasper Gedsted i anden omgang. Jacob Sandnik tager sig af bolden der, men OB's største mulighed i kampen her efter 38 minutter spil. Så trods alt begynder vi at få nogle chancer i kampen her op mod, mod halvlejen. Amankwa bryder højt, og fin mulighed, så kommer Oliver Tykosen, og så skal den jo være der. Fint skud finte for lagt til land dernede, men er det så Magnus Christensen, der kommer ned og får blokeret afslutningen. Stærk defensiv aktion for Magnus Christensen. Fint indkast direkte. Og Forsum lægger den videre til Oliver Klitten med en, en fin hovedstødsmulighed. Så er det Kaketo, og han har børsting med derude til Oliver Klitten over for Jakob Hjorta i det korte hjørne, og det var ideen jo sådan set fint nok med, men der har jo været det dels på grund af corona, men kan vi lige se den her. Den ender over hos Pritcher, men det er barnemad for Samnik. Men der har jo også været den udfordring med, at der ikke har været ret mange reserveliga-kampe. Til børsting, der lige pludselig er ude på højrekanten her, ind til Luka Prip. Og han vender fint med bolden, og hakker den afsted, sådan set fint, at han får fart i den. Der er ikke meget plads at vende på. Men fysisk, der kan de altså godt være med, Hobro, og her så en mulighed, og der er ikke offside eller hvad på Frederik Brandt Jørgensen. Jeg tror, Pallesen hænger ind på midten. Og så spiller han den ved at spille den køkkenvejen. Kun et par dages træning og set en masse spillere an, og blev klogere på Vallon inde i midten også. Og en drømmetræf af Frederik Elkær, efter at Theo Sander, han laver en lidt skidt udspark. Men så fik vi målet. Og han har masser af plads, Frederik Elkær. Og så kan vi godt se, at han ligger lidt i skyggen af de to forsvarer, så det kan være svært for Theo Sander at se den. Frederik Brandt prøver at finde Kasper Høgh. Kasper Høgh ind, og der kommer Frederik Brandt Jørgensen igen, men der kommer så Theo Sander ud og får gjort lidt af skaden god igen. Det vi har set til Luka Prip bekræfter der i hvert fald, at han er en fin fodboldspiller. Og her ser vi ham netop også i fuld flor. Måske med muligheden her. Hjørnespark bliver det til, men han har vist sig frem i glimt. Viborg, FF, nyoprykkerne. Ja, hvor Mathias Ross fik en anstændig mulighed på første stolpe, men ikke rigtig rammer den. Vi smider den væk igen, OB. Au, for pokker. Ja, så kampen slutter vi. Luka Prip, det var første testkamp i den rød-hvide trøje. Hvordan var det at spille i den først og fremmest? Det var mega spændende. Det var noget, jeg har set frem til længe, og se, hvordan spilmønstrene er på egen krop. Så det er jeg selvfølgelig glad for at have prøvet nu. Selve kampen, det er jo det 1-0 nederlag til Hobro, men hvad kan I tage med herfra? Du spiller anden halvleg derinde. Ja, altså selvfølgelig synes jeg, at vi har optræk til nogle gode ting. Jeg synes, at vi lige mangler en sidste skarpe for at blive rigtig farlige. Jeg synes, at vi har nogle gode opspillere, sådan, men det er i hvert fald det, vi skal prøve at træne videre på, at blive farlige på den sidste tredje. Lige få den ind over stregen. We have been working in the trainings a lot, so that was the idea to have just two teams and split half 45 minutes for each team, and in that sense it gave us the chance to see all the players in the squad, to give chances to everybody to show how ready they are and where we are in the process, because it's a short pre-season. We have only 4 weeks to prepare the game against FC Co, and obviously the target is this one. Target of the pre-season is develop the way we play,
develop concepts, but as well to be ready for that game. So we need to still to improve. As I said before, I think that I'm not worried about the results and precision. My focus is to see things, how we develop. And in that sense, I take some positive things from today's game and some other things that, of course, we need to work on. Already on Saturday, there's a new game. Is it going to be the same with two teams with 45 minutes each, or what is the plan? Yeah, the approach is the same. The approach is that we're going to give a lot of minutes to everybody, because what we want is to give them the chance to show and to show how ready they are and to keep improving the concepts this week. The focus has been mainly on the build-up. So we had a lot of situations and build-up today and how we react in terms of when we lost the ball in our own pitch. I think it was okay in our own pitch, perhaps not that good when we lost the ball high on the pitch because we faced a team that was very low in the pitch. But yeah, we need to keep improving some good things from what we have been training, and perhaps we need more to be much more sharp in terms of how much possession we had today and how many chances we created. It was not the product that we want, so we need to improve on that. But once again, isn't something that we haven't been working yet. There's been a lot of high demands in trainings the last 5-6 days, so of course the players can feel a bit this lack of sharpness, but that's part of it, precision, and we just keep on going. Der kommer allerede en testkamp igen på lørdag. En dags træning og så kamp igen. Hvad betyder det ligesom at få nogle kilometer i benene her fra start af? Ej, det betyder alt. Det er vigtigt i hvert fald for holdet og for mig selv, som er ny til at virkelig komme ind i, hvordan jeg skal positionere mig både offensivt og defensivt, og hvordan jeg kan få mine forårsager i spil på bedst mulig vis.